Den organisation, som får prisen i år, er en organisation, som kan man sige, har arbejdet meget med personaleudvikling og er inden for de statslige institutioner. Det er faktisk første gang, at vi tildeler prisen til en offentlig virksomhed, og det er bestemt ikke et tilfælde, at det netop er den her organisation, at prisen tilfalder. Begrundelsen for tildelelsen af prisen skal primært set ud fra organisationens store, professionelle, strategiske arbejde med personaleudvikling. Igennem alle tider er der blevet arbejdet med at gøre de statslige arbejdspladser attraktive og få nuværende og potentielle medarbejdere med fokus på udvikling, trivsel og ikke mindst på tryghed. Organisationen er og bliver en organisation, som breder sig bredt ind over det offentlige spektrum og har haft stor fokus både på fleksibel løn og ansættelsesvilkår, samt i en stor grad har arbejdet med inspirationsmaterialer og værktøjer til rådighed for de lokale arbejdsgivere. De ting, som man bliver nødt til at arbejde med, har også på mange måder ligesom afsmittet sig på netværk, kvinder og ledelse, talentudvikling, lederudvikling, rekruttering, sygefravær, personaleudvikling, kompetenceudvikling, arbejdsmiljø og naturligvis også på det offentlige nye løn. Man har været med til at sætte sit fingeraftryk både på områderne, på politikerne, men også ude i de enkelte organisationer. Til trods for det er det også tider, hvor man har skulle operere i et meget politisk felt. Også for organisationen her har man skulle gå i front og egentlig kunne definere og klargøre, hvad der ligger af værdier på de forskellige HR-områder. Det har til gengæld også betydet, at vi har kunnet se, at mange private virksomheder har fundet inspiration og har i en større grad kunne forstå og være med i en del af den personalepleje, der så er sket ude i den private, set i forhold til, hvor langt de offentlige virksomheder på mange områder også ofte er. Det har været med til også at nedbryde barrierer imellem det offentlige og det private arbejdsmarked. Personalechefprisen 2009 tildeles Personalestyrelsens direktør Lisbeth Lollicke. Tillykke, Lisbeth.